Hej så, og velkommen til Olle.dk. I dag kigger vi på noget Infected, som er blevet en serie her på kanalen. Og det håber jeg, vi godt tage godt... Okay, det der. Tage godt imod, hedder det. Ja, altså der er ikke rigtig mere at sige om den her serie. Det vil bare blive noget... Shit. Bare blive noget chill, jeg sidder og spiller med mig selv. Og vi har faktisk en lille græste med i der. Ja, jeg hedder Victor, jeg er 12 år, og ja, tror jeg var det. Fuck, et kill, mand. Undskyld, Victor, er det ikke noget med, at du vil starte en kanal op? Jo, jeg vil lave en YouTube-kanal, der kommer til at hedde DK Games, og den kommer udelukkende til at handle på minigames i Minecraft, og jeg kommer til at lave noget, der hedder Hidden Sec, tror jeg det hedder, og så noget forskelligt. Måske kommer sådan noget paintball og et eller andet Call of Duty, Minecraft shit. Og så kommer der nok mest side games. Ja. Det er det. Det er det, jeg sådan laver, når jeg skal lave en kanal, når jeg får noget computer. I going ham. Jeg går totalt skikke. Jeg havde lige glemt det spot herinde. Nu gik Victors net. Victor! Are you with me? No. No. Yeah. Der er mange skud! Nu ja! Nå. Ja, der var du Hvad igen. skete? Det var bare nettet, der gik. Ja, gik ind. Men vi ses næste video, det bliver 4-5, men den... Altså, det var en ret... Altså, Victor stadig gik, men... Vi ses næste video, hey, og der er måske for en meget om vide om Victor, fordi så vil han fortælle om sig selv. Helt inden for hjertet, og med mig og Victor selv har lavet tidernes morgen. Vi ses i næste video, hey. Okay, ja. Jeg hedder Victor. Jeg bor i Danmark på Sjælland, og så siger jeg ikke mere. Men ja, jeg er 12 år, og jeg går til fodbold i min fritid og spiller computer og PlayStation. Er der mere, du går og laver? Altså, jeg er lige fra GTA, det spiller jeg meget, og så spiller jeg meget med dig. Ja, Og det er godt. Men skal vi se, om vi kan få en god streak? Hvor er det mus? Og tastaturet er også noget. Ja. Run forward! Lad mig komme ned, bitches. Jeg vil gerne lige have den slider for hende. Så jeg rusher lige lidt. Har du fået dit tastatur til væk? Nu vil jeg ikke have tastaturet, tror jeg. Men det er ikke noget af det. 12. Nej, hvad sprang min Klemmers? Det er Smart Games. Hvad? Det er Smart Games 4. Men jeg sidder og laver en kommentar, Victor. Ja, hej, YouTube. Og hvor mange Det vidste du jo godt selv. subscriber? Hvor mange subscriber har du nu? 1. Men jeg startede også i forgårs, og så det gik for langt mere. Mig. Vil du lave en video hver dag? Ja, jeg vil prøve, om jeg kan. Må der være en, der er affected. Det er ikke sådan noget, jeg skal prøve, men jeg vil prøve at se, om jeg kan. Ja. Der fik jeg lige dobbeltkill. Jeg er bange. Og hvor mange var det, du spillede i hver game? 3, så der er 2 games endnu. Kan man get it? No. Kom om lidt. Nej, der er mange. Jeg vil gerne lige tilbage her. Vi har blivet sådan lidt intens her. Lol.
Det er kun også lidt vader hernede. Hvordan tror du egentlig effekten ville være med, altså hvor vi også har throwing knives og sådan noget? Det ved jeg ikke. Tror du ikke det kunne være fedt? Jeg tror bare det kunne være så awesome. Mand, jeg mangler skud. Oh my god. Der gik jeg der kill. Nej! Jo! Nej, what? Nej, jeg var på en 6 streak. Det er så GG. Kom nu. Helvede. Men GG. Vi ses i næste game. Hej, vi ser lige fandme kæld, og så ses vi i næste game. Altså måske, altså nu skal jeg sige noget, men nej, det forklarer jeg næste game. Men vi ses i næste game. Hej. Hej så, velkommen til den her video, eller til den her, altså det her game, og den her episode, af Infected MV3. Dam. Jeg lovede, at jeg ville forklare noget af det her game, at de her videoer vil ikke blive kvalitetsvideoer. Og det jeg mener med kvalitetsvideoer er, at kvalitet, altså det er ikke det her video vil blive. Som en commentary skal bare være total kvalitet, og det skal være det bedste og sådan noget. Men, og det er jo heller ikke en live kommentar, men live kommentar, det vil jeg bruge lidt mere tid på, altså til at redigere og sådan noget. Jeg sidder bare og putter, altså sætter de her 3 games sammen i Vegas Pro, og så har jeg jo lavet det, og så kan, altså ja, hvis I kan forstå. Men det var bare det, jeg ville forklare, fordi at, altså, hvorfor nøjfer du mig? Hvor er det egentlig bedste sted? Det er når du sidder på den der bro i Sea Tower. Victor, hvor er det bedste? Er det så forrest eller bagerst? Jeg synes sådan bagerst. Det var så godt. LOL! Hvor er en eller anden, der blev fældt. LOL. Nå. Nej, der var en, der blev infektet. Nej, men der var en eller anden, det ligner bare, der var en eller anden, der blev infektet op. Sæt dig nu ned. Can I get it? Na. Eller bare her. Der er kun én, der ikke er sød her. Du går ham. Og jeg kunne slet ikke hjem, jeg har slet ikke fået en. Nu. Er der nogen, der går ham? Nej. Der er nogen med en 1-0 streak, jeg ved bare ikke, om det vil sige ham. Det er med at være bare så kedelig infected. Nu vil jeg løbe rundt. Ja, det synes jeg er lidt nederen, når bare sådan, det sidder bare der. Jeg vil gerne prøve at løbe lidt rundt. Og det er irriterende, jeg kan ikke røre. Sidder du ikke på Sparkens? Jo, men jeg står bare inde med sporene og kan ikke røre mig. Hvorfor har de ikke dræbt dig? Det er ordentligt godt, hvis jeg kommer der til at blive, så kan jeg bare vente til sporene genererer. Men hvorfor kan du ikke bevæge dig? Jeg ved ikke, der er ikke noget, der virker lige nu. Er der ingen, der kan bevæge sig? Nej, der er ingen. Okay, nu kommer der nogen, der dræber mig. Synes du det? Nej. Jeg er død og lavet totalt. Altså, det spiller ret godt. Jeg har fået en slide of hand. Ellers, jeg ved ikke, om det er ret godt nu. Jeg har da fået noget. Det er faktisk ret godt gamested, det her. Nu skal du ikke tage mit sted, men jeg har lige fundet på det. Jeg tror, der er mange andre, der har taget, men... Ja, det er mit sted. Jeg tror, jeg genstarter min computer. Okay. Du er jo ikke med resten af videoen. Dead silence.
Shit, mand. Jeg er med dig. Åh! Oh shit. Nej, GG. 6 hit. Nej. Nej, vi taber. Men GG, dreng. Jeg sidder sgu ikke mere. Ah! No! Åh! Fuck, hvor er det sygt, mand. Men ja, vi ses i næste video. Jeg sætter mig til at redigere lidt i den her video nu. Ha, for det er godt. GG. Men vi ses i næste video. Hej hej.